Paris. London. Kigali. New York. New York. New York. New York og Paris. Ja, jeg er faktisk uddannet skrædder. Det er de færreste, der ved det, men det kommer mig til gavn i gang med, når der skal lægges bukser op. Jeg har engang siddet oven på en elevator og kørt fra 0. op til 12. sal. Ja, oven på elevatoren, ja. Ja, det er en bus. Det synes jeg nok er en kæmpe oplevelse at køre igennem København. Men jeg er lidt af en eventyr. Og jeg har taget ekstrem kørsel kort til en Land Rover for at køre i ørkenen og krydse Afrika. Jeg har dykkercertifikat, og jeg har klatret en hel del. Så alle rejser og så videre, det går med familien og rygsæk til ret ekstrem steder. Jeg har været danser. Jeg spiller meget fodbold. Og så stiller jeg op i konkurrence i bikini fitness. Border collie. En fugl. Ugle. En ørn. En fugl. Samarbejdsvillig. Hurtig. Kompetent. Hjælpsom. Udadvendt. Og gå på mod. Snaksalig, glad, åbenhjertet, humoristisk, hjælpsom, den sjove type. Selvom de ikke ved det, så ved jeg, at de kalder mig mor. Og jeg er sikkert både en ambitiøs og en krævende, men forhåbentlig også en nærværende mor. Designer. Togfører. Pilot. Fodboldspiller. Dyrlæge. Det er en rigtig stor forståelse for de menneskelige situationer og problemer, der kan være. At der bliver hørt på en, og der er forståelse for, at hvis det er, at der er nogle problemer, der skal løses, så er der også plads til det. Jeg har nogle rigtig gode kollegaer, jeg er sikker på, vil følge mig mange år endnu. Og så vil jeg sige, at oplevelserne med det internationale liv, der er i det her firma her, det vil helt klart være noget af det, jeg vil tage med mig. En vished om, at jeg har lavet det rigtige i mit liv og mit arbejdsliv. Sammenholdet. Følelsen af at have været en del af et team. Rigtig mange gode oplevelser. Et fantastisk team, fuld af forskelligheder, hvor man respekterer hinanden. Ja, det var faktisk den dag, at jeg fortalte min partner, at jeg var gravid. Jeg kunne se, at de var oprindelig glade. Det var fantastisk. Vores årlige tur. Årlige tur til Norge. Jeg har ikke en generel situation. Bare hele samværet med Mazars var fantastisk, og det vil jeg altid huske. Jeg synes, at jeg er ejeren. Åh! You're welcome. So you make a funny face for our personal recognition. Yeah. Again? Yeah. On the elevator, yeah. Okay. So what do you mean? Er du snart på? Er du ready? Ja. Okay. Det er faktisk noget, jeg vil sige. Ja. Ja, nej, også det.